Hej YouTube, det er mig og Jakob her, og vi er i gang med teksterne i Hunger Games. Der er 10 sekunder tilbage. Ja. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. så skal jeg lige have fundet dig, Jakob. Der er en sneskud. Ja, det er også, det er rigtig varmt. Jakob, hvor løb du hen? Løb du hen et eller andet sted? Jeg skal faktisk finde mig. Jeg mener, at du løb hen et eller andet sted. Så godt, hvis ikke jeg fik. Ja, der er du, Jakob. Følg med mig, jeg er lige bag dig. Jakob, bag dig. Ja. Følg med mig, Jakob. Okay? Jeg skal have noget træ. Ja, men det finder vi også, når der er så mange mennesker, så er det umuligt. Jeg skal herop. Jeg er på vej heroppe. Jeg er lige heroppe, hvis du bare fortsætter lige uden at du lader mig træde heroppe. Der står du her. Sådan, Og som I kan se, så spiller Nora jo med texture pack. Ja, det hedder USC Texture Pack. Jakob, kom. Kommer du, fordi der er en Grimride. Kom, Jakob, jeg er lige bag dig. Deroppe. Kom, skynd dig. Vi skal skynde dig at finde os noget, fordi lige pludselig stør vi. Det er min mulighed at gå ud. Vi skal have noget mere træ nu. Ja, det er nok også. Vi skal også have et stenspil. Ja, Jakob, skynd dig lige med mig, der vi har 1 minut til at gøre det. Kom, følg mig. Lad os skynde os at finde noget sten. Eller lad os spise. Kan du se? Jeg har fundet en ko! Kør. Jeg tager den her. Jeg har den. Der er kun en bøfrud af den. Jeg tager Der er en hernede, den nakker jeg. Ja, jeg tager sådan en gris. Nej, det er nok så. Jeg har vist nok mad til halvår eller noget. Hvad kan vi finde her? Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan det er. Stå stille. Jeg prøver lige at finde dig. Der er du. Har du set mig? Ja, Jens Højer, det er vist det noget, ja. Har du set mig? Ja, jeg lige bag dig. Jeg skulle hernede af, der var vist en gris til. Ja, det er fint med mig. Jeg hakker lige noget mere træ. Ja, du ved, om 2 sekunder, der kan du slå hinanden ihjel, men det gør vi ikke. Ja. Vi slår ikke hinanden ihjel. Nej, vi er team. Ja, vi er team. Rigtig godt team. Jeg graver os lige ned i jorden, Jacob. Det er min mus. Kan jeg ikke lige få sådan en mulighed? Ups, jeg har lige et problem med... Ja, okay, jeg graver mit derovre, så vi har et lille hus her. Ja, du ved det. Husk at sætte... Jeg sætter lige noget jord henover. Ja. Som du kan se, så vi elsker Swiftwood og server, for den er rigtig god. Og der er sådan... Hvor fanden er indgangen? Hvis du finder mig, så bare kom ned et eller andet sted. Der. Bare kom ned der. Jeg er ved at bygge noget. Okay, jeg tror, jeg får det her. Hvor vi skal langt ned under jorden. Ellers så kommer... Ja, det er sådan lidt... Ellers så kommer alle de der folk der, så vi kan se os. Ja, det er ikke så godt. Så kommer de jo bare ned til hver gang, man bygger 30. Nå, Jeg bygger lige en crafting table. Det har jeg. Jeg har en. Ups, hvad var det? Nå, det var bare mig, der ville stille. Fuck. Har du noget mad? Jo, jeg har sagt. Kan du ikke se din crafting table? Jeg har den. Jeg har godt sat den der. Jeg bruger lige x-ray, Jacob. Jeg bare kom herop. Herop, Jacob. Derop. Hvorfor mister jeg liv? Du skal derop. Det er dig. Der. Hvad sker der? Hvorfor mister jeg liv? Hvem er der slår? Jacob, lad være med at slå. Lad være med at slå. Er der nogen? Hvad? Super hørte det. Jeg døde vist åbenbart, så det var ikke så godt. Nå, vi ses senere.